I Nasrawa-lejren i det nordlige Irak lever næsten 11.000 mennesker, der er flygtet fra islamisk stats grusomme styre. Blandt de nyankomne er en ung mor og en 1-årig søn, der begge mistede et øje under deres dramatiske flugt gennem et minefelt. Mission Øst hjælper blandt andet beboerne i Nasrawa-lejren med at modstå den smeltende sommervarme og den barske vinterkulde. Du kan bidrage til den hjælp ved at støtte Mission Østs arbejde i Irak.